YouTube, hej Tweeps. Så bliver det tid til endnu en video fra mig. Og det er endnu 2 opgaver, der skal laves i denne lille journal. Og jeg har snydt lidt, fordi jeg har haft en veninde på besøg, som hedder Kiri. Og Kiri, hun drikker kaffe, så Kiri har hjulpet mig med en af opgaverne. Og det kan I se her. Nu skal den lige op til. Spil kaffe. Kiri ødelægger min bog. Tak. Coffee. Godt. Nu vil jeg vise jer det færdige resultat, efter vi havde siddet og leget lidt med kaffen. Så den var ikke så tilfældigt, for jeg havde lige brug for en, der drak kaffe til den her opgave. Der er lidt kaffepletter lidt rundt omkring. Så der er blevet spildt kaffe i min lille bog. Så nu er den her opgave lavet. Det er fantastisk. Så nu har vi lavet en ud af de 2 opgaver. Det var lige lidt snyd, det ved jeg godt. Så nu vil min kameramand igen sige stop, når jeg bladrer, og så den opgave, vi laver. Er I klar? Jeg bladrer. Hold! Vi skal tegne på vores bog, og vi tager en af dem. Vi tegner på forsiden af bogen i dag. Jeg har fundet en lille sikkerhedsnål, en papirklip, som jeg har skilt ad, og den vil jeg sådan prøve at ridse lidt i min forside med, og så håber jeg på, at jeg kan få lavet nogle ting, og så vil jeg lægge lidt farver ind. Jeg har stjålet lidt inspiration fra Gizmo her, fordi det gik så godt. Jeg er så selvfølgelig ikke lige så god til at tegne som Gizmo, så vi prøver. Og jeg skal nok klippe lidt i det, så I ikke skal udsættes for det hele vejen igennem. Arr. Se, hvor jeg vrikker. Det kan godt være, at man ikke skal lave alt grimt på den her bog, men når det er mig, der står for projektet, så bliver det altså ikke lige vildt flot. 2 sekunder. Jeg har en idé til et andet materiale. Se nu her. Jeg har en idé til, hvad vi bruger. Måske. Just maybe it will be a better idea. De der øreringe, man får skudt i, de er ret heftige. Når man får lavet huller i ørerne. Så kan I også lige se min øring sammen meget, meget hurtigt og ikke særlig overskueligt. Det er... Ej, der var en der. Ja. Det prøver vi lige. Ah, du er skarp. Så vil jeg prøve bare lige for at se, hvordan det ser ud, hvis jeg tager noget farve og lægger i nu. Bare lige for sådan at teste, om det overhovedet kan ses. Kan det det? Ja, lidt. Lille smule. Så finder vi alle farverne frem. Så farvelægger vi. Jeg sidder og overvejer, om man bare skal tegne lortet op med slettelak og tegne det. Okay, det bliver det grimmeste jeg nogensinde har set i mit liv, det her. Jeg opgav simpelthen det her krasseri, kan jeg godt fortælle jer. Nu gør vi det altså på Seniors måde. Seniors måde er altid slettelak. Det er nu, jeg gerne vil fortælle en lille anekdote om, at jeg altid har fået at vide, at jeg tegner herregrimt. Og jeg stoppede faktisk med at vise mine tegninger i skolen, fordi jeg havde en lærer, der sagde, at det var tudgrimt. Så det her, det er virkelig at åbne min sjæl for jer. Jeg tror, at min... nu gik det galt. Min slettelak er nok vejen frem i min journal. Det tror jeg. Jeg synes efterhånden, det er blevet ret pænt, faktisk. I bliver der. Jeg har en idé. Den er pissegod, den her idé. Det kan umuligt gå galt. Jeg gør det så nu, hvor jeg har sagt. Men indtil da... neglelak. Det her, det bliver en lang proces. Men det bliver flot. Nu er jeg færdig. Ej, min mega dejlige neglelak, som jeg elsker. Sådan. Det er min færdige forside. Det kan godt være, at det ikke er specielt kønt. Jeg synes faktisk, det er gået ret godt. Der er brugt tusser, der er blevet brugt øreringe, der er brugt slettelak, der er blevet brugt neglelak, der er brugt kuglepen, der er brugt negle, der er brugt alt, der kan bruges til det her projekt. Så nu kan jeg, mens jeg forsigtigt åbner min journal. Hvad side var vi på? Det var på side 100. Så kan vi faktisk sætte et lille flueben her. Så næste gang jeg laver en video, der
laver jeg den der, plus en opgave ekstra, fordi det her det bliver meget langt, hvis det er det, jeg skal. Så simpelthen næste gang, når jeg skal lave noget på min titelside, som vi har lige der, og en anden ukendt opgave. For lige lov at se min forside igen. Så vi ses forhåbentlig om ikke så længe. Hygge jer alle sammen. Hej hej!